Jamen, så står vi her. Vi står med et potential take på, det ved jeg ikke, over 5 millioner. Og en diamant er alt muligt, fordi jeg er heldig. Så jeg tænker bare, vi skal få invited. Ja. Blue. Sådan der. Jeg venter bare på din invite, så. Yes, så. Hey, har du egentlig fuld snacks? Måske lige. Ej, vi er jo stealth. Nej, vi Felix, vi er stealth. Okay, så går det over. Ja, vi prøver at klare den helt stealth, den her. Så hvis vi bliver nødt til at restart, bliver vi nødt til at restart. Det er sådan der. Ja, fuck it. Approach vehicle. Det bliver nødt til at være den der. Infiltration point. Kan vi ikke tage kanalen, så lader vi bruge? Ja, ved du hvad, så tager vi bare der. Men... Nej, lad os sgu tage der, fordi så kan vi bare sejle om til det der rock. Så det er sådan... Du, det er jo bare, der bestemmer det hele, så det er lige meget. Ja, drainage tunnel. Så jeg forstår ikke, hvorfor vi sætter en filtration på. Ja, vi må hellere spawn på den der side. Compound intro drainage. Select escape. Main dock. Time of day, night. High support crew. Recon drone. Skal vi gå efter på strømmen ud med det samme igen? Jeg har ikke suppressors. Equip? Nej. Time crew cuts. Ja, er du ready? Ja, det er jeg. Så har vi lige sådan noget sygt outfit på her. Nå, det tracker. Ja, nu skal vi finde den igen. Den er også meget god. Jeg gider sgu da ikke sådan en skimaske på og glemme det. Nå, ready. Så kører vi sgu. Så er det heist. Fuld stealth, det her. Eller, det kan vi håbe på, det bliver. Ja, vi har kun prøvet den to gange før. Ja. Så vil det blive bedre. Jeg tænker, lad os sejle over til lufthavnen. Ja. Det er vist meget smart, der med en båd, fordi så kan man selv styre det. Jeg tænker bare, at vi skipper til, vi over ved lufthavnen, fordi den sejler ikke vanvittigt hurtigt, den her. Jeg er klar til at skyde ham, hvis du er klar til at skyde kamera. Klar? Jeg er klar. 3, 2, 1. Men døde han ikke? Jeg skyder ham lige i panden. Nå. Jeg tror, han er død nu. Nå, vi skulle lige tage power. Ja, jeg skulle lige til at gå tilbage til båden næsten. Har du sådan en? Ja. Det er fucking OP. Hov. For satan, jeg kan ikke komme op. Det er du god til, det der. Hvorfor dykker jeg ned? F? Ja, jeg tror bare, jeg skal trykke F. Så hopper jeg op. Ja, det skal du også nemlig. Nå, så står jeg her. Han har lidt svært ved at finde ud af, hvor han skulle ind. Hvad får vi lige vendt om her? Kan vi forvente her? Uden at sejle på land. Ja. Og så kunne simpelthen flere, han fløj på. Så for satan, så ses vi sgu bare derovre, mand. Det kommer til at tage lidt tid. Ja. Et langt tid. Ja.
Jeg kan ikke se, hvor det der sidder, når det lige her. Ja, den her. Har jeg en rebreather på? Der er en død mand hernede. Der lå en død mand. Ja. Jeg har ikke en rebreather på. Har du ikke? Nej. Jeg har 20. Bare tryk G. Kommer der en. Jamen. Jeg tror ikke, jeg kan dø lige nu, når jeg sidder og laver det her. Jeg er egentlig i gang med, at jeg skal det der over. Det er faktisk lidt besværligt. Der ligger en død mand hernede. Cool. Og så er den færdig. Jeg vil lige, det virker med flamme under vandet. Jeg er lige nødt til at høre noget på. Okay, jeg tager Felix. Jeg trykker G, og der skal ikke en skid. Du må gerne lige skynde dig at komme herop. Fordi at og jeg har den på. Okay. Så må vi lige kigge til, om den døde mand på et andet tidspunkt. Okay, jeg guess vi har fået checkpoint nu. Ja. Kan vi da kun håbe på. Og så skal vi virkelig prøve at se, om vi kan gøre det stealth nu. Yep. Nu skal jeg til mig, om jeg kan add hende til serveren igen. Ja, det bliver på et senere tidspunkt. Bare skriv det. Ja. Nu skal vi lige klare det her lort. Ja. Ui, nu er den på den anden side, det der kamera. Nå. Hvad med Juggernauten? Ja, ham venter jeg faktisk lige på. Er han ude af de andres kejler? Nej, det er han ikke. Så jeg skal lige vente på, at han kommer længere frem. Han er ude af kalderen nu. Jeg elsker hans bodyarmor, det er sådan sygt tykt. Han siger, at det er bare det værste lort. Det var sådan en lille skal. Kan vi tage dem her ud? Nej. Kameraet. Vi skal herover for at komme nedenunder, jo. Bare herover. Jo, vi skal op i huset. Ja. Det eneste, vi lige skal passe på med, det er, om de her kan se os. Så ja. Bare gå udenom sådan, der en bue. Så tager vi den reverse og går ind bagfra. Det tror jeg faktisk også, det er nemmere. Oh shit, jeg fik et chok der, den der. Men vi mangler jo nøgler det. Vi mangler også kortet deroppe, Rødt. Det er det, vi mangler deroppe. Ja, okay, så vi skal deroppe først. For at åbne tingene deroppe, så skal have det andet. Nå, vi tog ikke ham deres key, gjorde vi. Der er ham der skød, eller havde han den ikke? Han havde, jeg ved ikke. Skudte du ham? Ja, han har den ikke, så. Mangler jo glæden. Vi må gå op på, se om der er fandme en der. Ja. Nå, er keysene, I ligger inde på kontoret. Præcis. Kan vi godt få skudt ham herud? Hvis jeg kommer. Hvor er du? Er du der? Ja. Nå, han er oven på, eller hvad? Nej, han står hen i hakket. Det er et prefer, der skal til. Der er to. Det var en nøgle. Okay, så den anden han er ovenpå. Perfekt. Det var gatekeys. Ja, det var dem der. Det er dem, vi kunne bruge til underground wall, tror jeg. Ja, der er en her. Han kommer ned ad toppen. Okay, godt. Okay, det går godt lige nu. Ja. Hvad sker der her? Der er også der er nogle keys. Nej, jeg kan lige åbne safe'en her.
eller noget. Hvad har I? Jeg går bare i gang med at hack. Der ligger en location pistol. Men hvor var det, du sagde, den der guldpistol var henne? Jeg kan komme lige om lidt og se, om jeg kan få den. Så tag den. Perfekt. Der er også pendinger, I guess. Nå. Har du snart for det? Ja. Der var den. Jeg skal lige finde ud af, hvor fanden jeg havde min fejl henne. Hvad fik du taget paintingen? Ja, jeg har paintingen. Pink Diamond. Den ser syg ud, den der. Den glæder mig til at betale. Ja. Hvem jeg tager den her. Use cut through the glass. Den ser vanvittig ud. Nå. Heat. Det er vanvittig tyk glas, den har der. Ja, det er også en plasma eller en cutter, det her. Felix. Nå, så primary target, det var ikke filerne. Men den der var der mere værd, var den ikke? Jo, den var den anden var 1,1. Ja. Kan vi åbne ham? Vi mangler et keycard til det. Ja, så går vi bare udenfor her. Så ser vi, om vi ikke kan få et keycard. Uden at blive opdaget. Ja. Hvorfor kan jeg ikke trykke E til keypad? Hallo? Hvad så? Jeg kan ikke se den der hack-ting. Prøv lige at holde delete. Som man normalt gør, selvom man skal abort. Nej. Ikke sige, vi skal starte forfra her. Please. Jeg skal jo chatten. Jeg står bare og spækker dig. Ingen skade. Okay. Ej, det er ikke så også på nogen måde. Ej, du mener ikke, vi skal til at starte forfra, så er den der langsomme båd igen. Er der nogen? We are inside a wall. Hva? Nu er fucking nem. Fuck, altså jeg sværger, den går bare helt amok på min skærm. Hvorfor så du den der? Ja, men det er når jeg kommer til at trykke G. Kan vi så ikke lige... Nej, du kan ikke springe den i luften. Prøv at sige Ctrl-Alt, og så
vælge Franklin, og så tryk no. No. Ah, den er væk. Er den væk? Ja. Den er væk. Ja, den er despawn. Godt. Så kan vi i hvert fald ikke blive opdaget på den måde. Skal vi gå op? Så går du ind og tager guld her, mens jeg tager den. Klar? Ja. 3, 2, 1, nu. Åh, oh, det er simpelthen så perfekt, det der. Åh, så er det guldtid. Ja, er der noget? Prøv lige at kigge væk, om der er nogen paintings, for jeg er ret sikker på, at der var en painting. Jeg kan ikke se et painting. Okay. Hvad er han tager et dejligt hul. Jeg er fuldt back. Ja. Det er også okay for mig med den her plads med ting. Den her gang der overheater er den ikke. Kan du tage resten måske, Søren? Der er ikke så meget. Sådan der. Prøv du kan tage resten. Der ligger også en lille smule her. Ja. Jeg har stadig plads til en lille bit smule. Alright. Så hvis vi kan komme ind i sådan en rum med guld. Det var jo et rum stadig. Ja. Okay, vi skal lige passe på ud. Ja, det er herovre. Vi skal i hvert fald bare lige være sikre på, at vi ikke går stod ind i nogen vagter her. Her. Er du klar? 3, 2. Nej, jo, jeg er ikke klar. 3, 2, 1, nu. Kun har haft det guld, så. Ja. Hvor er det henne? Det ligger her. Hva? Har du fuld? Ja. Okay. Hvad skal vi have? Og der er en tilbage. Ja, det er ham, der er ved at skudde for. Ham, der er nede i bunden. Jeg tænker egentlig bare, at vi tager med det samme her. Når han kommer. Kan du ikke lige gå lidt fremad? Tak. Ham der ovenpå, tager vi ham eller? Skal jeg tage ham? Ja, fordi han kan se, når vi går ud. Jeg skal bare lige være klar på, at der er en, der går her hen af. Skal lige lade være med at gå derind. Jeg går op og slår til ham, så kan han kun dø. Eller det gør jeg ikke. Det var for risky. Nogle gange kan de se en bag sig. Ja, præcis. Ja. Nu skal vi bare ud, inden vi bliver opdaget, fordi så får vi i hvert fald checkpoint. 1, 2. Men kunne vi egentlig ikke have hoppet tilbage og brugt båden? Jeg ved ikke, om den var der. Det vidste vi jo, det vidste vi jo ikke, så. Hvis den var, så havde det været smart nok. Gør ikke god til det igen. Nej. Det er som om vi bliver dummere og dummere. Hvor er han der? Fuck, der er mange. Hvor er ham heroppe? Okay. Ikke hoppe op på motorcyklen, fordi så du mister den der silencer. Jeg tænker, vi tager jeepen sammen, når jeg lige har fået taget kameraet. Hvor er kameraet henne? Jeg ser det ikke. Nej, kan du ikke tage motorcyklen? Fordi jeg har en motorcykel her. Nå, så løber jeg tilbage. Okay, så tager jeg den her. Okay. Så skal vi prøve at se, om vi kan komme ned på havnen stealth. Finde en båd stealth. Det bliver måske svært. Nu er der også en helikopter, der er ledet efter os. Offroad, Felix. Okay, hvad fuck? Hallo, hallo, hallo. Det er jo ikke sjovt, det her. Og nu kommer der en på en bil. Vi skal virkelig afsted.
nødt til at hoppe af. Ja. Okay, bare så. Jeg tror, vi får checkpoint igen, når vi kommer herned, så. Ja. Og heldigvis så kan vi skyde os ud af de fleste situationer. Eller der er mennesker. Mm. Det er med den der helikopter. Jeg tænker, der er et problem. Ja. Præcis. Fuck, der er mange mennesker. Men det går, tror jeg. Hvis bare de ikke sådan... Altså, så længe helikopteren ikke opdages, så burde der ikke være noget problem. Der er en, der går tættere på her. Hvad, jeg ser ham ikke. Du så ham. Godt, så skal vi bare stå. Jeg kan ikke se ham derovre på den anden side. Ham vil jeg egentlig gerne lige af med. Hvordan? Jamen, der står en om på den anden side af kranen. Nej, hvis jeg ikke kan se ham nu, så burde han vel heller ikke kunne se os. Så bare F, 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 F. Jeg trykker F. Så er det for nu, Felix. Helikopteren er på vej. Okay, der står en ved udgangen. Kan du gå ud af den der igen? Tryk F, og så skyde ham med den silenced. Jeg skal lige kunne se. Hvor er han? Lidt langere frem. Han er om bagved den. Ja. Så bare vær klar til at skyde ham lige snart, du ser ham. Altså, ikke sandt. Skyd ham. Og så tryk F. Tryk F. Sådan der. Yes! Så får vi også 200.000 bonus, man. Fuck ja. Yeah. Vi gjorde det her stealth. Kom afsted med alle pengene. Ja. Hold op en stealth mission. Ja tak, man. Fuck, det er godt det her. Og vi kan vel også skip cutscene lidt anden gang, vi laver heistet. Yep. Kan jeg ikke? Nej, jeg kan ikke trykke. Jeg kan ikke. Nå, vi afleverer os bare. Nå, vi afleverer diamanten også. Og så får vi bare penge-checken, eller hvad? Åh, det er godt. Fuck cutscene. Ja, tak. Heist passed. Potential take. 6 millioner. Actual take. 2,9. 1,9. Ja. Do not quick restart. Det gjorde vi et par gange. Der er ikke så meget at gøre ved det. Det var svært. Næh. Og level up. Level up. Ja. Det kan man jo sige gik meget godt. Og så får vi også lige sådan 200.000 eller bonus, fordi vi klarer den der stealth challenge. Plus vi får 100.000 for at klare den, hvor vi kun er to personer. Så det er lige 300.000 ekstra. Var det ikke også selvom man fik full bags eller noget? Jo, måske. Jeg troede lige, vi fik den af cutscene. Ja tak. Jeg kan ikke se, om jeg har fået de der 200.000. Ja, det gjorde jeg også. Hvor er de 100.000? Ja. Er vi løbet snydt? Jeg går lige ind og kigger, om jeg har fået dem. Stats. Awards. Kyle Pericchio. Complete the Kai Perigo Heist with one player. Det har jeg sgu da gjort. Nå, det kan være det, fordi man kun kan få en bonus ad gangen. Ja. Yeah. Nå, så klarer vi da bare dit heist også to. Så skynder du dig bare i gang med det. Prefter. Nå, jeg vil få sat min penge i penge i banken. Nice. Jeg vil få sat min pik i banken. Yes, yes. Hvad må de sige, når man kommer ned og vil sætte sin pik i banken? Nej, tak. Nå. Og så... Nej, tak. Det gav meget godt til dig. Åh, nej. Jeg kommer til at sige... Hvad kommer jeg til at sige jer til? Inden der sker noget her, så siger jeg rigtig mange tak, fordi I så med. Ses nok i min næste video, hvor jeg kommer til at tune nogle af de nye køretøjer. Og nu skal man da lige holde kæft. Men vi ses. Hej hej.